Er du kunstner? Det kan både være billedkunstner, tøjdesigner, smykkedesigner, kunsthåndværker. Ja, faktisk alle jer, der er kreative og egentlig godt kunne tænke jer at lave en god forretning ud af det. Så er det nu min erfaring, der kommer dig til gode efter de sidste 13 år. Det er, ja faktisk mange flere år, det er, at jeg jo har lavet en klub, der hedder Klub Kreativ, og fra nu af, her fra 1. juli af, så har du nu mulighed for, at hver måned får du en gratis workbook til en værdi af 695 kroner, og selve medlemskabet koster faktisk 650 kroner for et halvt år. Så der er meget, der er forærende, og der er meget, der kan være gratis, men jeg vil rigtig, rigtig gerne have, at du bruger dit talent, og ikke spilder det og gemmer alle dine kreative talenter bag dine egne 4 vægge. Jeg kunne godt tænke mig, at du kommer ud i verden og bruger det liv, du har lige nu og her, til at gøre noget ved det. Og hvis du signer op her fra nu af og i hele juli måned, så udover at du får en gratis workbook hver måned, så får du faktisk en ekstra valgfri. Så følg de her linker og følg med rundt og kig på det og giv endelig lyd og kontakt mig, hvis du er i tvivl om noget, men ellers bare meld dig ind i Klub Kreativ. Glæder mig til at se og høre fra dig. Ha' en smuk dag.